Inden for de næste minutter, der fylder vi næsten et halvt tons flydende oxygen, som er minus 180 grader koldt, ind i raketten, der ligger oppe i prøvestanden klar til affyring. Det man kan se nede på prøvestanden i øjeblikket, det er simpelthen damp, som dannes, når den iskolde ilt den møder luftens fugtighed. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vi har en mikro. Vi vil gerne blive nede, hvor de er. Vi afventer fuld udbrænding af motoren. Den har lige brændt hele brændte spor derhen. Kom.